Opgave 126. Her i opgave 126 har vi en mRNA-streng, som er oprenset fra en celle og har følgende sekvens fra 3 enden G, C, U, G, C, C, U, G, G, A, C til 5 enden. Nu skal vi så opskrive den komplementære DNA-streng, som syntetiseres ved hjælp af reverse transkriptase fra mRNA-skabelonstrengen. Derfor skal vi lige vide, hvad komplementær DNA-streng er, og hvad reverse transkriptase er. DNA-kædernes snoede dobbelthelix-struktur indebærer, at hver DNA-streng har en matchende DNA-streng siddende overfor. De to DNA-strenge, som så sidder overfor hinanden, de matcher hinanden ved baseparring. Det er nemlig altid de samme nukleotider, der sidder over for hinanden, hvilket skyldes hydrogenbindingerne mellem nukleotidernes baser. De komplementære nukleotider, der altid sidder over for hinanden, er C og G og A og T. Det kan vi også se på dette billede her, hvor det er, at A og T står over for hinanden, og C og G er over for hinanden. Den komplementære DNA-streng kan bruges som skabelon for syntese af dobbeltstrenget DNA. Det dannes ud fra mRNA ved hjælp af reverse transkriptase. Reverse transkriptase er et enzym, som er isoleret fra en retrovirus. Denne retrovirus er en enkeltstrenget RNA-virus. mRNA, også kaldet messenger-RNA, er et molekyle, der transporterer information om proteinernes aminosyresammensætning fra cellekernens DNA til cytoplasmets værksted, ribosomerne. mRNA dannes ved transkription, altså en kopiering af DNA-strengen, hvor den komplementære rækkefølge overføres til mRNA. Ud fra regler om baseparring, det vil sige, at A kommer til at stå over for U, og G kommer til at stå over for C. mRNA-strengen aflæses herefter på ribosomet af tRNA. Opgave A. Her skal vi opskrive den komplementære DNA-streng, som er blevet syntetiseret ved hjælp af reverse transkriptase ud fra vores mRNA-skabelon, som vi har fået oplyst her. Vi ved fra tidligere dias, at en reverse transkriptase det er et mRNA-streng, som bliver lavet om til en DNA-streng. Vi har hørt på et tidligere dias om baseparingsreglen, men jeg siger den lige igen. Det vil nemlig sige, at cytosin står over for guanin, og adenin står over for thymin, men når vi har med en mRNA-streng at gøre, så bliver thymin erstattet af uracil. Det vil så sige, at hvis vi har et uracil, så vil der komme til at stå et adenin over for den. For at omskrive mRNA-strengen, som går fra 3 mærke til 5 mærke, så skal vi bruge netop denne baseparingsregel. Da mRNA-strengen går fra 3 mærke til 5 mærke, skal den komplementære DNA-streng gå fra 5 mærke til 3 mærke. Den komplementære DNA-streng kommer derfor således til at lyde sådan her. At i stedet for guanin kommer til at stå cytosin, og i stedet for cytosin kommer til at stå guanin, i stedet for uracil kommer til at stå adenin, og i stedet for uracil kommer til at stå adenin, og i stedet for guanin kommer til at stå cytosin, i stedet for cytosin kommer til at stå guanin, i stedet for cytosin kommer til at stå guanin, i stedet for uracil kommer til at stå adenin, i stedet for guanin kommer til at stå cytosin, i stedet for guanin kommer til at stå cytosin, i stedet for adenin kommer til at stå thymin, og i stedet for cytosin kommer til at stå guanin. Derfor kommer vores komplementære DNA-streng til at se således ud, at den går fra 5 enden til 3 enden og kommer til at hedde CGAA, CGGA, CCTG. Den komplementære DNA-streng består af 4 aminosyrer, da en aminosyre består af 3 baser. B.
Opskriv den DNA-streng, som syntetiseres ved hjælp af DNA-polymerasen ud fra den DNA-streng, der blev dannet med mRNA som skabelon. For at vi kan besvare opgave B, skal vi lige vide, hvad DNA-polymerase det er. Og DNA-polymerase det er med til at replikere, det vil sige kopiere, en enkeltstrenget DNA-streng. Det vil sige, at det er et enzym. I den her opgave, der skal vi så opskrive den DNA-streng, som syntetiseres ved hjælp af DNA-polymerasen ud fra den DNA-streng, som vi lige har fået lavet opgave af. Nej, det har jeg ikke sagt. Det gør vi så igen ved, at vi tager udgangspunkt i, at vi ved, vi kender vores DNA-streng, og den starter med 5 mærke og ender med 3 mærke. Det vil sige, at så må det gælde det omvendte. Det vil sige, at vores DNA-streng, som nu bliver syntetiseret, den starter med 3 Så det skriver vi op. Og det næste, der så har vi så igen udgangspunkt i vores baseparingsregel, hvor det er, vi ved, at over for C, der sidder G, og over for A, der sidder T. Så det skriver vi bare op, så C, det bliver til G, G det bliver til C, og så den fortsætter det ellers hele vejen hen, hvis man bare kender sine baseparingsregler. Og så bliver det til igen, GG det bliver til CC, og så A det bliver til T, CC det bliver til GG, T det bliver til A, og G det bliver til C. Og så ender den her DNA-sekvens med en 5N. I den sidste opgave, der skal vi finde ud af, hvilke aminosyrer koder mRNA-stykket for. Vores mRNA-stykke, den kender vi fra de tidligere opgaver, men den har vi lige skrevet op for en sikkerheds skyld lige her. Vi kan så se, at vores mRNA-sekvens, den består af 12 basebarer. Og vi ved, at 3 basebarer, det udgør så en triplet, og et triplet, det er så en aminosyre. Det koder så for en aminosyre. Hvis vi så deler vores sekvens op i 4 dele, så får vi 4 tripletter. Og de 4 tripletter, det er så 3 basebarer i hver. Vi starter så med at kigge på den første triplet, og den hedder så GCU. Vi kan så se, at vores første base, det er G. Så derfor kigger vi i vores skema, hvor vi så kigger på G som den første base. Så kigger vi på C, det er vores mellemste base, så den kigger vi op herover. Og så lige den sidste base, som er U. Og der kan vi så se, at vores triplet, den koder for aminosyren alanin. De sidste 3 tripletter koder også for hver sin aminosyre. Den første triplet UGC koder for aminosyren cystein, og det har vi også fundet ud af ved hjælp af dette skema, som vi forklarede lige før, hvordan fungerede. Den tredje triplet CUG koder for aminosyren leucin, og den sidste triplet GAC koder for aminosyren asparaginsyre. Så ved at kigge i vores skema, kan vi finde ud af, hvilke aminosyrer koder mRNA-stykket for.